Ved behandling af nedtrykthed og depressioner kan vi med fordel anvende massage af kraniet. Vi masserer ind på kraniebunden, roterer, og det forbedrer blodgennemstrømningen til hovedet. Herfra fører vi hænder ned til tindingen og laver en massage af tindingområdet. Og vejrtrækningen skal være dyb og rolig. Så flytter vi den ene hånd op på de to horn på panden, og den anden hånd lægges under brystbenet. Og med en dyb og rolig vejrtrækning laver vi en langsom massage. Oppe på kraniet, der finder vi et punkt, som har en god indflydelse på hovedet. Tryk ned med en finger og lav en lille rotation. Ved nervøsitet, irritabilitet og humørsvingninger findes det gode punkter på hænderne og på fødderne. Det første punkt finder vi på håndledets inderside, cirka 3 fingre op. Det kan være ret ømt. Behandlingen fortsætter, indtil ømheden ikke mere er udtalt. Håndledet kan føres en smule op. Behandlingen foretages i begge hænder. Behandlingstiden er ca. 30-60 sekunder, hvorefter den kan gentages efter ca. 5-10 minutters pause. Mellem tommelfingeren og pegefingeren finder vi et andet punkt, som påvirker ansigtet. Også her foretages behandlingen i begge hænder. På fødderne finder vi gunstige reflekszoner. Dels behandler vi stortåens reflekszoner. Vi går ind i blommen i stortåen, hvor der er en ømhed, fortsætter behandlingen til ømheden er reduceret. Behandlingen varer normalt 1-2 minutter ad gangen, og kan herefter med ca. 5-10 minutters mellemrum gentages. Behandlingen foregår på begge fødder. På venstre fod behandler vi desuden bugspytkirtlen. Bugspytkirtlen finder vi lige foran fodens svang. Vi påfører et tryk, og masserer tværs over foden, helt over til lilletåen. Behandlingen kan gentages et antal gange og varer cirka per gang 1-2 minutter. I midten af foden finder vi en reflekszone til binyrerne. Binyrenes zone findes i begge fødder. Vi laver et tryk og masserer især der, hvor der findes en skarp ømhed. På højre fod vælger vi at behandle leverens reflekszone. Leverens reflekszone sidder som en trekant under foden. Går ind og trykker, og masserer grundigt igennem. Og hvor der er en ømhed, masseres det ekstra lang tid. Et andet vigtigt område behandler er mellemgulvets zone, solar plexus. Under anden og tredje tå trykker vi ind med tommelfingeren og behandler op under fodsålen. Området her vil ofte være ømt. Samme zone findes også i den anden fod.